Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Fakta Tysklands blandt selv slik. Kun 3,99 per 100 gram. Og velkommen til værelse 2104, hvor Greg og jeg, vi bor. Men i dag der har vi fået besøg af min makker Jeppe Simonsen, så det er også en god erstatning. Hallo, så der. Jamen kom ind og se, hvordan vi bor. Vi har rigtig flot udsigt. Den ved jeg ikke, om I vil se. Ej, der er lidt godt her. Udsigt over poolen og bygningen, så det er egentlig rigtig fint. Det er ærgerligt, at solen ikke er til, at man kan tanne endnu, men et lækkert altan. Så har vi også noget, som er værd at fremhæve, som er de her kæmpe hovedpuder her, som man får rigtig ondt i nakken af. Så jeg bor nærmest nede ved kiropraktor, fordi at min nakke den gør så ondt, efter jeg har sovet med dem. Men ellers er det sådan en rigtig fin ting. Dagen i dag har stået på to træninger for nogen og en træning for nogle andre og lidt afslappning. For mig så var jeg ude at træne i morges. Dem der ikke spillede kamp i går, vi havde en lidt hårdere træning, mens de andre de havde lidt restitutionstræning, hvor nogle var ude på banen og andre de var i gym og styrketræning og lavede lidt der. Ja, og anden træning for mig, der stod lidt på afslappning, hvis man kan sige det sådan. En tur ned til poolen og ind i sauna. Ja, ren afslap. Det var rart at være målscorer. Min anden træning den har stået på afslutning og indlæg med Simon og Jannik. Og så har den stået på noget styrketræning, da jeg kom hjem. Så lidt hård træning. Så skal vi jo uddelt fidusbamsen. Og den går til en ny spiller, vi fik ind i går, da vores anden målmand blev skadet hernede, Nikolaj. Så har vi fået en spiller ind, der hedder Johnson fra et nigeriansk hold. Jeg kan ikke lige huske, hvad holdet hedder. Men han stod i dag sammen med os, der trænede, og han var rigtig, rigtig god. Havde nogle fremragende redninger. Og så hører jeg også, at han var ude at træne anden gang, hvor han også gjorde det rigtig, rigtig godt. Så prisen, den får han. Så har vi kom igen, Risen. Og der skulle jeg egentlig ikke tænke længere over, hvem der skulle have den. Det skal Isak og Steff. Men på grund af... Ja, jeg kan simpelthen ikke... Jeg kan ikke fortælle foran kamera, hvad det er, de får grisen for. Men de får den i hvert fald, det er helt sikkert. Så værsgo. Tak for i aften. Nu skal Jeppe og jeg ind og banke nogle af ungdomsspillerne i partner. Så vi vil bounce nu, men tak fordi I så med.